skal lov for publikum med ham. Han skal bare fortsætte, Martin, så. Fortsætte opbakningen også helt sikkert. Vi er under et minut tilbage i fjerde omgang. Så. Jamen, vi er kun ved at være en tredjedel ind i kampen, ikke? Og der er på papir 8 omgang igen. Men et flot og højt tempo af Martin, som synes jeg har haft sin bedste omgang indtil videre. Så er der Martin Christiansen. Martin, som synes jeg nu virkelig har lagt en god afstand på dommersted, burde han i hvert fald gøre. Også over for Tjekla for at bevise over for ham, hvad det er, han er op imod. Og hvor Tjekla sluttede tredje omgang bedst af, så kom det, altså det er så flot. Martin Christiansen går det ind her. Du skaber åbninger der også. Og så har vi fået en åbning på banen igen. Fortsæt den her stil også. Nu så kommer han så gerne ikke mere. Og vi har altså overstået fire omgange. Det er samme tempo, så du har masser af luft, ikke? Men der er altså stadig 8 omgange igen, hvis den ikke stopper ind. Ikke kryds med højre, når han kommer. Godt og dybt arbejde med os. Jesper Martin, han har støttet mod Mihai Tamuto, EBU's nummer 9. En af bokseren tidligere mødte bokset mod, men han har altså sparret med ham i op til den her kamp. Hvor vigtig er den her sparring, og hvor vigtig er det at få den rigtige sparringspartner? Det er faktisk næsten noget af det vigtigste. Også derfor, man bruger, når man får en video af en mand, det er jo, at man så efterfølgende kan gå ud og se, hvad for en sparringspartner er det, der passer til det. Og der har jeg selvfølgelig både set Martin træne, og Mutu, han virker meget af stil som Tjekla, og det har været rigtig god og meget, meget lærerig sparring for Martin. Så kredit for at sætte den sparringspartner op? Ja, det er alfa og omega, at det er den rigtige sparringspartner. For første gang er der sådan lidt spor på lidt træthed. Ah, det vil jeg nu ikke sige, det er, men det er klart, at undervejs i en kamp, så tager man lidt punktspause, men det vil være lidt for tidligt. Der er en god højrehånd her for Martin. God variation. Pas på det inde med hovedet, Martin. Du har før fået nogle dumme knops derinde. Anthony Tjekla, han dukker så meget, han kommer meget langt ned. Jamen, det er også mere måske Martins stil at gøre det, fordi han kommer så tæt ind på ham, men den her lidt adkævet stil, den er altså også farlig, fordi han kan komme ind med nogle sving, især når Martin er på vej ind. Så lige kort her, venstresving fra Tjekla, som heldigvis for Martin panpereret, hvor han kommer godt igen, Martin. Sådan, Martin Christiansen. Kulturen er i Slagelse, men der er så sandelig boksekultur på højplanen i Vesthallen. Og Martin Christiansen fortsætter ufortrødent. 10 sekunder igen af femte omgang. Lad os få sluttet godt.
to venstre sving ud i det blå. Frahand for Nick Tjekler. Ja, ja, vi er ikke halvvejs endnu. Men vi har Martin Christiansen godt aggressivt i gang. Som du kører med det her vinterskin, kører helt tiden ud, det er det, der skaber åbningen. Men du står lidt længere end to snudstød med den. Du rammer ham så hårdt, som tre stød. Tag 4-5 med os derinde, ikke? Jamen, det er en kontrollerende Martin, vi har i den her kamp. Han har sat sig lige fra første sekund på de ting, der sker ind i ringen. Ingen tvivl om det. Og som det viser sig, så går vi altså ind til 6. omgang. Sjette omgang. Anthony Tjekler. Han starter med at få en. Ja, han er rystet. Han er rystet, Martin. Han skiftede om med det samme som højrefods, men virker som om han er rystet. Tjekler, nu skifter han om igen. Tjekler, der altså går som den blå jaguar. Han er født i Sydafrika, og altså hans hjemby er Witbank. Ligeledes i Sydafrika. Martin Christiansen kommer altså rigtig godt ud til den her 6. omgang. Endnu en gang. Og en gang højre hånd. Ja, en flot højre igen. To højre lige træk. Han er ved at sætte sig tyk på den her omgang. Han er startet fænomenalt lige fra starten af og sat endnu større respekt over for sine modstandere. Men jeg synes også, man kunne spore lidt rådvildhed i hjørnet hos Tjekler, men så lige inden vi gik ud til den her omgang, at han rystede lidt på hovedet. Og det er selvfølgelig Martins forsøg, at tingene ikke er lykkedes for Tjekler. Det taktiske oplæg, som han er kommet ind til kampen med. Så rigtig godt med. Og stadig ser en koncentreret Martin med hans parader her. Han ved jo, at Tjekler har et godt venstresving. Han holder sin højre hånd op. Det er i hvert fald vigtigt, at han bevarer den op. Det er altså uhyre koncentreret. Jeg synes i høj grad, at han formår at få placeret kroppen udenom nogle af de vilde sving fra Sydafrika. Ja, det er fordi, at Martin har en lidt anderledes stil end normalt. Han har lidt mere side. Han går mere med siden til, i stedet for at have fronten imod sin mand. Og det gør, at han er svær at ramme med et venstre sving. Men det gør selvfølgelig, at han kommer lidt tættere på et højre sving. Hvor han kom ind, synes jeg, og ryster Tjekler. Så kan de to bokser altså sætte sig ud til pause til, hvis det havde været den anden sportsgren. Vi er altså ved halvlejen. 6. omgang er over. Der er 6 igen. Og de kæmper altså i et højt, højt tempo, Jesper. Kan de holde hele vejen med det her? Det kan de selvfølgelig, fordi det er det, der afskår de små kalve fra de store tyre, det er, at du kan være deroppe og være med. Vi ser jo også Tjekler få en, vi behandler nu for en åndsskade over venstre øjenbryn. Og det er altså en titelkamp i letvægt. WBO Intercontinental Mesterskabskamp, eller titelkamp. Okay. Kør. Tandbeskytter har vi her. Okay.
har hjemmebanefordelen, og han er først ude på gulvet også, Martin Christiansen. Har det noget psykologisk fortælle, at sige, at man kommer først ud? Det beviser i hvert fald, hvis man nogle gange får øjenkontakt med sin modstander og siger, at nogle de står op, og nogle de er op med det samme, men det kan også være lidt omvendt psykologi, og det er fint nok. Det betyder utrolig meget. Der er jo sådan en bokser som George Foreman, han sad jo aldrig ned mellem omgangen. Han stod altid op, men det var nok fordi han var så stor, så han er måske svær ved at rejse op efter hver et minut. Han var heller ikke så tit ned at ligge, og ellers sidde for hvem skyld så. Nej, det er rigtigt. Men Vesthallen får altså set noget god boksning her. Ingen tvivl om det. Men de har også set boksning før. En masse amatørboksning har der været bokset her i hallen. Jamen det er jo hjemmestedet her for Slagelse Boksklub her i Vesthallen, som de jo medejer af sammen med firmasporten. Nogle dejlige faciliteter, de har her. Det må også være dejligt at kunne krone med sådan en profstævne og en tilkamp til en af deres helt egne. Jamen det er jo noget, der er blevet arbejdet med i utrolig lang tid. Og jeg er da personligt glad for, at vi kunne få lukket Mogens og Bettina hernede for et stævne. Og det ser i hvert fald ud til på nuværende tid på os publikumsmæssigt at blive en succes. Jeg havde jo drømt lidt om i sommer at lave en titelkamp på Nytorv, midt på Nytorv, men det kunne desværre ikke lade sig gøre. Men det kan vi måske gøre til næste sommer. Med Martin eller Thomas i en VM-kamp eller EM-kamp. Der er rigeligt at se til her for Martin i øjeblikket. Tekla er kommet godt ind nu her det sidste halv minut med nogle gode slag. Skal han altså formå at ride stormen af? Den danske fighter. Så der også ud til, at han har fået en lille flænge under det venstre øje. Ja, der kom en lille bule under Martins øje. Sådan, Martin. Først lidt højt, så dybt. Ja, det er altså en flot kombination, som Martin får sammensat her. Og igen. Og så står den blå Jaguar altså klar på spring. Jamen, det er altså en Jaguar, der får kørt op på fortovet alt for meget. Han fejler rigtig meget. Det er simpelthen Martins skyld, at han gør det. Det er rigtig flot af Martin Christiansen her. Og på nuværende tidspunkt, der kan Tekla i mine øjne overhovedet ikke vinde den her kamp på point. Men der er 5 omgange endnu. Nej, 7. nu. Vi skal til den 7. nu. 5 omgange tilbage. 8 omgange. Vi skal til 8 omgange. Okay. Okay. Hvad er det, der? Ja, den kører hurtigere endnu, den lidt, så den kan. Det er den, du skaber det hele med. Ik? Og ikke den stående derinde. Hele tiden på tage imod på distancen. Kør den derude, ikke? Okay. Jesper, hvordan har kampen været indtil videre? Ikke nødvendigvis boksløb, men sådan stilrens. Dommeren, du sagde, han skulle ikke ind meget. Vi har næsten ikke set ham inden. Han har ikke været inde at stoppe det, men nu. Bokserne holder sig på god afstand. Ikke noget med at holde. Det har været en forholdsvis ren kamp, og de småting, der har været.